Hej alle sammen, vi kom lidt for sent ud af døren, og velkommen til vloggen og alt det der. Vi har halvtravlt, eller vi gik lidt for sent ud, vi skulle lige tøjet og alt muligt, så vi skal lige op og nå toget eller bussen, så skal vi i vuggestue, så vi ses lige om lidt. Kom 3 minutter for sent ud af døren, og der er 3 minutter før bussen kommer. Altså, bare kan man lyde eller andet, mand. Ja, okay. Nå, så kom vi af bussen. Der var kæmpe vejarbejde, fordi de er i gang med at lave alt det letbane sidst der igen. Stadigvæk. Så de har lukket med. Mærkeligt. Nå, de har lukket med en af de mest trafikerede veje af i Odense nu her om morgenen. Men ligesom sidste gang, så er vi i god tid. Så det gør ikke så meget. Det er derfor, det er godt at tage afsted lidt før. Men nu vil jeg få hende her afleveret, og så ses vi bagefter. Super. Hold kæft, det er koldt, mand. Det er da helt hjertes, mand. Jeg havde ikke handsker på. Jeg havde taget med, men jeg havde ikke taget dem på. Og de var ved at fryse i is, mand. Altså, det er helt sindssygt, mand. Men hun er blevet afleveret nu i vuggestuen, og så henter Line, hendes mor, hende her. Hvad hedder det? Ja, senere. Det var faktisk meningen, jeg skulle have hende til i morgen. Men som sagt, så skal jeg til København nu og filme. Så skal jeg lige finde ud af, hvad... Altså, jeg skal først filme i København kl. 16, så er der alligevel lige noget tid til. Men jeg har lavet sådan en halv aftale indtil da, men jeg skal lige finde ud af, om de han kan mødes nu, fordi det er rimelig tidligt. Men så alligevel, inden jeg er i København, det tager alligevel 2 timer eller sådan noget. Fuck det, vi finder ud af det. Nu i hvert fald. Vi skal i hvert fald hjerte mod København på et eller andet tidspunkt. Så har vi lige været op ved Mathias og dem. Jeg skulle bare lige op og lige få en time til at gå. Fordi det var fandme tidligt, mand. Jeg skulle lige vågne op og sådan noget. Nu er jeg på vej op til stationen. Og så skal jeg tage den derfra, toget mod København. Og så går der stadig lige lidt par timer, så jeg skal stadig lige finde ud af, hvad der skal ske. Jeg skal filme, så jeg ved ikke, om jeg har sagt klokken 4, tror jeg det er. Men jeg skulle være der på stedet, og så skal vi filme. Jeg ved faktisk ikke, om jeg må snakke. Jeg tror jeg godt, men altså, det finder jeg vil lige. Jeg gider ikke sige noget om det, før jeg lige finder ud af, om jeg egentlig godt må. Men ellers så skal vi mødes med Ronny. Det ved jeg i hvert fald, jeg må sige. Ronny Skav. Og så regner vi med, at vi skal mødes med Futte. Det skal vi nok også senere i aften, fordi så skal vi filme nogle videoer og sådan noget. Så det bliver griner nok, men fuck mig, jeg skulle have taget. Og fuck det, jeg kom lige i tanke om, at jeg kunne have taget med. Fuck det, hvad kan vi købe derovre? Nå, men lad os komme afsted til København. Det er i hvert fald planen nu. Velkommen til København. Som sagt, der er lige nogle par timer. Vi finder lige ud af, hvad vi laver imens. Og vi får tiden til at gå med indtil da. Og jeg vil tage over til Splay. Men jeg kan ikke rigtig de her busser her. Jeg går overhovedet ikke til rundt i dem. Jeg har stået rejseplanen og sagt, at der er kørt 2 af dem, jeg skulle med. Der hedder 1A. Og jeg synes ikke rigtig, at jeg kunne se dem poppe frem. Så jeg ved ikke, om det er bare ren held, hvis den kommer. Eller om det er bare mig, der kører rundt. Det er nok det sidste. Men jeg tænker at tage op til Splay, når jeg lige finder ud af, hvordan jeg kommer derover. Og så lige få tiden til at gå, der er der lige 3 timer eller sådan noget, før jeg skal møde det andet sted. Så jeg lige se, om der er nogen deroppe. Burde der jo være.
Jeg er lidt efter metroen lige nu. Jeg kan ikke finde metroen. Jeg står ude for, helvede. Stop, så vi er allerede fremme. Easy, easy peasy. Den. Der er jeg optrådt. Så fandt jeg fucking hernede, man. Yes. Jeg er på her varmen, han har strøm på mobilers. Den er ved at gå ud for strøm, eller den er gået ud for strøm. Skal jeg måske lige have ladet nogle batterier op til kameraet, der har jeg kun et fuldt. Uret. Luk nu. Det er altid sjovt at komme op til display, fordi det er altid spændende at se, er det nogle spændende mennesker, der er, eller er det bare de samme gamle røvhuller, der sidder deroppe, som det altid gør. Fuck, den er så nøjere end den her elevator, mand. Nå, jeg skal ind og have varmen nu. Hvem er det, der har fået lever hos dig? Vi har leverpostej i dag. Nu har jeg været til at beslage nogle par timer. Vi får tiden til at gå. Så kom jeg i tanke om, at jeg skulle måske lige gøre mig lidt pænere med det her skæg her. Jeg kan desværre ikke tage overskægget af, fordi det skal jeg bruge. Så lad os prøve at se, om vi ikke... Åh, for satan, mand! Jeg burde bare tage det her overskæg af. Fuck det, det er sgu grineren nok. Jesus. Tak for dig. Det var hyggeligt. Så har vi været at besplage nogle par timer. Jeg har fået lidt dårligt faktisk. Det passer perfekt med, jeg får det dårligt nu her, når jeg skal have nogle ting. Det er perfekt, det er perfekt. Men ja, det er nok manglen på mad. Men lad os komme ned og få taget metroen derovre, hvor vi skal. Og så finder jeg lige ud af, om jeg må vise jer noget. Det må jeg sikkert gerne, det ved jeg ikke. Nu finder vi ud af det. Så anden M2 mod lufthavnen, jeg kunne have taget der, som ikke kom med, for den var propfyldt. Kan jeg vide, om jeg når... Kan jeg vide, om jeg når frem? Og update. Jeg tror, vi er på rette vej. Jeg skulle være der nu. Og jeg fik lige tændt min telefon igen. Det der fucking vejr lort der. Fik den tændt igen. Vi kom med S-toget. Og jeg kunne se, at det burde være 5 minutter herfra. Så vi kommer nok 5 minutter for sent. Men må den ikke lige det overlever. Nu når vi kommer i kvarter, før vi faktisk skulle have været der. Så vi kommer 10 minutter, før vi skulle have været der. Så ja. Men nu må vi se, om vi når for på frøderen. Nej, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke spise noget der. Vi må lige se frem. Jeg tror, jeg ved godt, hvor det er. Jeg tror, jeg har været i det studio før og filmet noget med Splay en gang. Så lad os kigge på det. Jeg fik sgu ret, jeg må ikke filme noget derinde, desværre, men I får det at se her i december. Så hvad hedder det, I må selv gætte jer til, hvad det er.
Jeg har lagt lidt hints. Ah, der er jeg ikke. Men jeg håber... fuck siger, vi skal videre nu. Nu skal vi over til Ronny og mødes med Futte. Det er Legend Futski. Lad os komme derover. I skal nok bare have det stående i, i receptionen. Ja, hej, velkommen. Vi har sgu lige en Ferrari, skulle jeg sige. Jeg ved ikke engang, hvad det hedder. En Formel 1-vogn. Nå, lad os prøve at se, om vi kan finde det der S-dose der. Sæt. Jeg kan slet ikke snakke. Lad os komme hjem. Eller ikke hjem. Hvad fanden? Oh, fuck, hvad det dufter virkelig frødrende, det der. Bare hjem til Ronny. Bare hjem til Ronny nu. Jeg skal ikke tænke på mad. Der er meget bedre lys hernede. Egentlig lækkert. Jeg håber lidt, at min telefon ikke når at gå ud for strøm igen. Jeg nåede lige at få lidt strøm i vandsyge op og optage. Jeg ville sindssygt gerne have fortalt jer og vist jer, hvad det var, vi var i gang med, for det var egentlig meget grineren. Og det tog kun lige 20 minutter, så var det færdigt op, men altså, ja, når jeg ikke måtte vise noget, så kan jeg ikke rigtig vise noget, desværre. Så ja, jeg håber lidt, at jeg skal nok, hvis der er nogen af jer, der er interesseret i at vide, hvad det er, så skal jeg nok sige det, for jeg må sige lige snart, at det er blevet sendagtigt, så må jeg fortælle jer om det. Så vil jeg gøre det der. Men nu skal vi hjem til Ronny, og så skal vi lige finde ud af, hvad for S-tog vi skal, eller metro. Ting, vi skal tage. Så er vi ved Ronny. Han burde gerne stå og vente på mig. Slap dig away, mand. Hvor fanden er den tart hen? Han står der nede, kan jeg se. Fuck, jeg ikke særlig meget strøm på. Vi skal lige hjemme og have strøm på, kan jeg se. Goddag. Hej Kasper. Goddag. Goddag. Hej Pekod. Goddag. Så er mor Ronny i køkkenet, hva'? Ja. Hvad er det, vi skal have? Det er udsøgte bøffer fra dybfryseren. Det er altså en virkelig god. Det er sådan, det kan jeg sige. Det er lige en google. Der er nok lige 3M, der ikke er færdig. Jamen, nu skal vi have noget mad her. Med rolls. Åh, oh, shit. Hvor du ikke brænder duen. Det er gourmetmad a la Ronny her. Det er meget udsøgt, det vil jeg sige. Jeg giver slip nu. Tæller bare selv. Skills. Clickbait. Ja, så er Harding jo lige kommet i sit rette element der. Ser jo godt ud. Jeg tror, jeg genovervejer mit liv nu. Det bliver skidegodt. Nå, det er hovedet, der ikke er på det her ude. Nå, så det skal endnu under sådan der. Jeg er ret sikker på, at vi skal sidde der. Så er vi kommet over til Ronny jo. Og så skal vi ud og filme en video til hans kanal. Yes. Jeg siger ikke, hvad den kommer til at handle om. Nej. Men Futte, han er i hvert fald ikke med i den. Vi skal ud og optage nu. Er det dig, der kører, eller hvad? Nu må vi se, om vi overlever. Det gør I ikke. Hvorfor satan, Futte? Prøv at se smukhed. Ej, fucking god parkering, mand. Der er jo ikke plads derovre. Hvem sidder bag i? Det kan jeg godt. Super. Det er ham, der dør sidst, jo, når vi kører galt. Det er jo det her. Nå, vi skal ud og fuck det lyst, mand, det her. Vi skal ud og køre bil nu. Med Foot. Rip mig. Idiot. Hvad fanden er det, du hører, mand? Drengerøvsmusik. Åh. Ude her. Først, den skal... Åh, for satan. Jeg tror, den skal helt tilbage først, og så siden den klikker, så kan du skubbe den fra mig. Skal du må lige dø. Fik du det der, hvor jeg gassede op? Ja. Godt nok. Ja, du er så sej ud. Hold over den her. Ja. Skal du have lys eller hvad? Jeg skal sgu da bare... Der er lys i øjnene og ærker. Nå, for helvede. Farlig fint.
kommer I også her, eller hvad? Thank you. Til lukke, jeg skal være tæt. Ja, tak skal du. Så er vi kommet til Lyngby Storcenter, hvor vi står nu lige her. Oh, Blockception. Nå, vi skal optage noget nu, så lad os komme i dragterne. Yes, hej, velkommen til den her video. Jeg tror, at jeg lige efterlader lige kameraet herinde. In the cars. Ja, indtil vi er færdige med at filme. Er det lukket, hvad er der? Nej, det tror jeg ikke. Eller er der det? Nå, ja, det er der. Så ses vi lige om lidt igen, når vi lige har filmet Ronnys video. Hej! Hej, hej! Så har vi fået filmet. Skal jeg sætte den der brudluft ud? Ja, jeg tror faktisk, det er mig, der lugter. Det er røvsved. Næbe. Futte, han var kameramand, så jeg står ikke til ansvar for noget. Det gør jeg heller ikke. Det må være Ron. Det er Ronnys kamera. Ja, Ronny står til ansvar for det. Ronny, der er lige rundt af en derinde. Så tror jeg bare, det er op på næste måske. Er der en anden radiokanal? Sådan der. Helvede, mand. Hvad er det for en bil, det her, mand? Man kraftede med ingen engang hygge. Hvis I kører nu, så går jeg amok. Så for sat. Så... Tak fordi... Nej, okay. Så har vi fået filmet, og nu kører vi i Futtes, hvad er det, en Skoda? En Peugeot. En Peugeot? 106, du. Nå, det er den dyre. Vi er den tunge vægtklasse her. 97, du. Og nu er vi på vej over til Ronny igen, hjem til Ronny. Og så tror jeg lige, vi skal have transporteret nogle filer op i hinanden. Ah. For helvede, det regner, mand! Hej, hej, Futte. Hej, hej. Ah, det var Futte, du hed, ikke? Jo. Ja, okay. Hej, hej. Hej, hej. Hej, hej. Ja, okay, stop. Og så giver der ned for helvede. Nå, så skulle Futte hjem nu. Han kunne ikke holde til mere. Lille based. Jeg vil lige vise jer, hvor fucking rødden Futte han kører. Farvel og pæk hoved. Så glemte du det lige den her. Så tager du den bare. Lækkert, mand. Den kan jeg da godt beholde, så sætter den bare lige heroppe på. Lækkert. Jeg tror, vi slutter vloggen af her for i dag. Jeg er glad for, at I så med. Jeg vil lige sætte mig til at redigere vloggen nu nemlig. Så klokken den er halv et, tror jeg. Måske det omkring. Men jeg vil sige tak, fordi I så med. Og så ses vi i morgen. Vi ses. Hej hej. Og lige sige hej hej, Ronny. Hej. Hej. Hej hej. Husk at trykke af mulighed. Hej. Lad du lige en Futte? Ja. De er mega giftige, de der gasser, der er inde i, så nu dør vi. Oh.